Et sjældent set portræt af en skabende kvinde. En kvinde, der har levet livet med sin kunst i byernes by Paris. Man begynder jo hver dag. Hver dag må kampen begynde igen. Hver dag må man stå blank. Det, som det gjorde i går, det ligger et sted i dag. Men i dag ser du, hvad du ikke så i går. Du har levet andre ting imellem. Lyset er anderledes. Stemningen en anden. Sonja Ferlov Mankoba, en dansk billedhugger i Paris, her på DK4.